Hej og velkommen til en ny video her på kanalen. Hvis du sidder og er ny på min kanal her, så er mit navn Christian. Jeg er dating coach og jeg er dating fotograf. Og jeg har lavet kanalen af Box of Matches her, så du kan få boostet dit datingliv og få nogle flere dates og hjælp til opsætning af datingprofiler osv. Det kan du finde meget mere om på min kanal. Så hop ind og kig på mine andre videoer, efter du har set den her. Fordi i dag der skal vi netop snakke om dates og hvordan du laver en god og aktiv date, frem for de her dates, der godt kan ende i sådan lidt lav energi dates, hvor man sidder og søber i den samme kop kaffe, og den der akavede stillhed, den lige så stille kommer snigende ind på jer. Så lad os komme i gang. I den her video der kommer jeg til at snakke lidt om, hvilke typer dates kan I tage på, hvilke aktiviteter kan I lave, og hvorfor skal I lave en aktivitet overhovedet på en date. Men allerførst så skal vi lige igennem fire, hvad kan man sige, principper, du burde tage til dig, når du skal sætte en date op med hende, for at sikre dig, at I får den bedste date overhovedet muligt. Og den første, det er, at du som mand, du skal tage initiativ. Lad være med at lave klassikeren, og når du har spurgt hende, om hun er med på date, så lad mig spørge, hvad kunne du godt tænke dig at lave på daten? Vis i stedet for noget initiativ, og så foreslå ting, i stedet for hele tiden at spørge. Hun vil gerne se dig som mand ligesom tage noget initiativ, og føre lidt an. Så foreslå i stedet for at spørge. Hun kan altid sige nej, hvis hun ikke lider til det, du foreslår. Princip nummer to, det er, at I skal lave noget aktivt på en date, så I netop undgår de her meget, hvad jeg plejer at kalde dem, lidt kedelige kaffedates. De kan være ganske hyggelige, men specielt hvis det er jeres første date, I skal ud på, så sørg for at lave noget aktivt, så I ikke ender med at sidde over for hinanden på en kaffecafé, der er pinligt tavshed, kaffen smager ikke særlig godt, og så ender I faktisk bare med at få en middelmådig oplevelse, og så går I hver til sit, og I kommer ikke til at ses igen. Så sørg for at lave noget aktivt på jeres date. Og så for det tredje, husk nu for guds skyld at gøre dig lidt præsentabel. Sørg for håret, det sidder okay, at du er nyklippet, du er nybarberet, tag noget ordentligt tøj på. Men du må heller ikke overdresse. Du må ikke komme anstigen i dit fineste pus, dit fineste jakkesæt, for det er sådan lidt for meget til første date. Og samtidig så må du altså heller ikke blære dig for meget ved, for eksempel hvis du har en stor dyr BMW eller Lamborghini eller hvad ved jeg, og så hente hende i den og tage hende ud på en eller anden fancy restaurant. Det er alt for meget til at starte med. Keep it low, keep it casual. Og så det fjerde, det er altså noget, som rigtig mange mænd, de desværre kommer til på specielt første daten. Fordi vi er måske lidt nervøs anlagt, så plaprer vi bare løs om det, vi ved mest om. Og det er altså os selv. Lad være med at bare sidde og snakke om dig selv. Jeg har hørt fra så mange veninder, at vi mænd, vi har det med, at vi bare, nå okay, vi spørger lige hurtigt ind til pigen, og så tager vi det som mulighed for bare at begynde at fortælle alt for meget om os selv. Så spørg ind til hende, lyt og være til stede, når hun svarer, og så spørge videre ind til det. Fordi hun skal nok, hvis hun gerne vil vide noget om dig, så skal hun nok spørge tilbage til dig, og så har du tilladelsen til at svare. Godt så. Så det var ligesom de fire grundprincipper i en god date. Nu skal vi til at kigge på en god liste over, jamen, hvad kan man så overhovedet lave på en date? Fordi det er der rigtig mange, der sådan går og spekulerer over, og man tror, man skal lave alt muligt fancy, og du er nødt til at sætte den vildeste date op, før hun vil se dig igen. Og det passer altså ikke. Der er masser af gode casual aktiviteter, I kan lave. I kan også tage dem lidt højere op. Men lad os starte fra en ende af. Den første aktivitet, I kan lave, det er en gåtur. Der er ikke noget nemmere end at spørge, kunne du tænke dig at gå en tur, og så kan vi så se, hvad vi har lyst til bagefter. Fordi forskellen fra at sidde på en kaffecafé og sidde helt stille, klemt, der er ikke rigtig så meget at kigge på, der er ikke rigtig så meget at lave andet end at sidde og kigge ind i hinandens øjne, det er, når I går, så kan I observere ting, I kan kommentere ting, og plus det her, der er det her ordsprog, der hedder motion creates emotion, altså bevægelse skaber følelser. Så når I går sammen, så vil I helt naturligt få en meget bedre følelse i kroppen, end hvis I sad direkte over for hinanden. Og det er også lidt mere, hvad kan man sige, acceptabelt at gå, og hvis der så skulle opstå en lille pinlig tavshed på 20 sekunder, herregud, så finder man et eller andet at kigge på, og så kommenterer det, og så går man videre. Det er en rigtig, rigtig god idé til en første date. Og så vil jeg også anbefale dig, så kan du have en backup plan i baghånden, hvis vi nu siger, at I kommer rigtig godt ud af det med hinanden, så kan I efter en god tur på en 20 minutter sige, ved du hvad, jeg synes, du virker super cool. Jeg ved, der ligger en rigtig, rigtig sjov bar herover, eller der ligger en brætspilscafé her, eller vil du med hjem til mig og have et glas vin og spille Uno, eller hvad det nu kan være. Så kan du ligesom eskalere daten derfra, fordi det gode ved en god tur, det er også, hvis der nu ikke er kemi, hvis I ikke passer helt så godt sammen, jamen så er I ikke låst til at sidde akavet inde på en kaffecafé. Det er meget nemmere at så sige, vil du være, tak for en super hyggelig aften, jeg føler den ikke rigtigt, men have det rigtig godt. Og så kan man ligesom smutte hver til sit. Den anden date, det er altså en brætspilscafé, fordi de popper op alle mulige steder, og hvem kan ikke lide at spille brætspil? Også selvom du måske ikke har gjort så meget i det, så kan du helt sikkert godt huske Uno eller Kalaha eller alle de gamle klassikere, for dengang du selv var mindre. Altså Klodsmajor, det er de sjoveste spil, du overhovedet kan spille sammen med en kvinde, for der kan man virkelig komme til at grine sammen.
Så hop ind på en brætspilscafé, der kan I også få kaffe eller vin eller en drink. Men forskellen igen fra kaffecafé, helt original kaffecafé til en brætspilscafé, det er, jamen nu har jeg en aktivitet at lave, så man skal ikke hele tiden sidde og tænke om, hvad skal jeg sige, hvordan skal jeg gøre, hvordan skal jeg agere. I har noget at fokusere på, samtidig med, at I kan smalltalk, så der kommer bare ikke de der akavede tavsheder. Det er en rigtig, rigtig god aktivitet at lave, fordi I kommer også til at grine sammen. Og når man griner sammen, det er bare godt. En tredje aktivitet, man så også kan lave, det er, at I kan tage på picnic-tur. Det kan være en tur i parken, hvor I har en lille madpakke med, en lille kurv med lidt tapas, lidt vin. Husk kølig rosévin eller kølig hvidvin til de her dejlige sommerdage. Det kan også bare være nogle vindruer, en flaske vin her. Gud, tag et lille tæppe med. Der kan du så lige være hurtigt lige tage et spil Uno i baglommen, fordi Uno, hvem kan ikke godt lide Uno? Så har I også en aktivitet at lave der. Så en picnic, det er altid en sikker vinder. En anden udendørs aktivitet, I kan lave, det er altså en god gammeldags cykeltur. I kan cykle ud til en sø. I kan cykle ud til en skov. I kan cykle ned igennem byen og så se, hvad I møder og ser der. Altså bare det der igen, kom ud og bevæge, kom ud og lave et eller andet. Og igen, madpakken med i rygsækken eller på bagagebæren med en lille picnickurv. Super god dag. Alternativt, i stedet for en cykeltur, så kan I tage ned og finde sted at lege en kano. Og så ligesom tage ud og ro noget kano. Det er en ret sjov og hyggelig aktivitet. I skal også samarbejde lidt, så der kommer I også lidt på prøve. I kan også lege en vandcykel. De er også ganske populære i de her tider, og man sidder bare og hygger sig, og man padler, og man kan snakke om alt og intet deri. Men igen, I laver noget, fordi enten så ror I kano, eller så cykler I de her vandcykler her. Dejligt, dejligt på en god solskinsdag. Og igen, husk nu den der vin der. Hvis I er lidt kulturelt anlagt, så kan I også tage på kunstmuseum. Men her skal du så lige prøve sådan indirekte at høre, hvad er du egentlig til kunst? Fordi hvis hun hader kunst, og du så surprise slipper hende med på et kunstmuseum, det er ikke det, hun vil allermest. Så prøv, at hvis du for eksempel har mødt hende på Tinder, så spørg lidt ind til, har hun interesserne, okay, hvad med kunst? Hvis hun så siger nej, ikke så god en idé, hvis hun synes, hun er okay interesseret i kunst, så kan man sagtens tage ind på et museum. Og så kan man igen slutte den af på en café eller en bar bagefter, for ligesom at snakke om ens oplevelse inde på det her kunstmuseum. Hvad kunne hun godt lide, hvad kunne du godt lide? Og så lige en ting, hvis du sidder og synes godt om de her idéer indtil videre, vil du så ikke gøre mig den tjeneste at smide sådan en tommelfinger her efter mig ned på videoen, smid et dejligt lille like, tryk eventuelt på abonner-knappen og den lille klokke ved siden af, fordi så får du besked næste gang, jeg smider en video op. Det vil jeg blive så glad for. Hvis I vil have noget virkelig sjovt, så kan I altså også gå all in og tage i forlystelsespark sammen. Det kan være, hvis du bor i Nordjylland, det er fra Sommerland, hvis du bor omkring Djurs Sommerland, eller hvis du bor i København, jamen hop i Tivoli en tur. Altså, man kan ikke andet end at grine, når man er sådan et sted der. Prøv nogle af de vilde forlystelser, få noget vind i håret, og igen, slut af på et eller andet café et sted, og så snak om, wow, det var da også fedt der, eller nej, hvor du skreg, da du lige vendte rundt på hovedet i loopet osv. Det er det der med at skabe noget sjov sammen, der får du den allerbedste date overhovedet. Specielt hvis du måske ikke er den, der er bedst til at føre samtaler eller få piger til at grine, så er café måske ikke så godt til dig. Men hvis du så først tager hende ud i en forlystelsespark eller kanotur eller hvad det nu kan være, så har jeg altså en masse at snakke om bagefter. Eller en anden god klassiker, hvis det kommer til grin og godt humør, det er at tage ind og så se noget stand-up. Der er de her open mics all over i de forskellige byer. Det er et gratis arrangement, hvor sådan upcoming komikere, de kan tage ind, og så kan de teste deres nye materiale. Som sagt, det er gratis for dig. Du er ikke altid garanteret, at det er lige sjovt. Nogle gange så er det rigtig sjovt, andre gange så er det ikke så sjovt, og nogle gange så er det direkte tokrummende pinligt. Men det er jo en del af oplevelsen. Og der vil jeg helt klart anbefale, at I har været ude at lave en eller anden aktivitet først. Fordi hvis I bare møder op, I slet ikke har snakket med hinanden, og I så skal sidde ved siden af hinanden i den næste halvanden time og lytte på nogle komikere, det bliver sådan lidt lille smule akavet. Så allerførst en eller anden form for aktivitet, så kan I tage til stand-up, og så kan I slutte ned på en bar eller en café til en kop kaffe, for ligesom at snakke om hele den her dag. Det er altså også en god og solid date, du har været igennem så. En anden fantastisk date-idé, det er, at I kan tage på stranden, hvis sommervejret altså er i tip-top stand. Behøver selvfølgelig ikke bade, men husk lige, en god idé er at tage noget køligt med at drikke eller købe noget lækkert dernede. Og hvis I nu tager på strandture, sådan lidt sent hen ad aften, så kan du lave det rigtig gode trick. Køb en engangsgrill, tag den med, køb nogle skumfiduser og køb nogle kiks. Prøv lige med Oreos, de er fantastiske. For så griller I skumfiduser hen over den der grill der, I drikker hvidvin, ser måske lidt solnedgang. Altså, det er indbegrebet af romantisk date. Men husk nu at tage den der engangsgrill med dig. Lad være med bare at grave den ned i sandet, du skal smide den rigtigt ud. Igen, problemet er lidt her, at det kan godt blive meget, meget passivt, så I kan eventuelt tage en frisbee med, I kan tage et af de her
boldspil med, hvor man står med sådan en bat og skal skyde til hinanden. Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. I kan spille beach volley, hvis det er der, men sørg for at lave en eller anden aktivitet dernede. I kan selvfølgelig også, hvis I er de friske typer, jamen hop i vandet, men det er ikke sikkert, at hun er med på den første gang, I mødes. Alternativt så kan man tage ud og bowle, hvis man synes, det er sjovt, fordi jeg ved ikke med jer derude, men jeg er elendig til at bowle, og det er de fleste, altså jeg kender. Så chancen for, at I lige dårlige er ret stor, så har I altså en masse at grine af. Eller et alternativ til bowling, det kan være minigolf. Fordi der går I også sådan lidt op og ned af hinanden, så man skal altså holde koncentration om det her spil, men man kan stadigvæk godt smalltalk lidt imens. Eller hvis I vil have en lidt klatreoplevelse, så kan I hoppe ind i en skøjtehal, hvis I kan finde sådan en. Og altså, det kan være rigtig sjovt, specielt hvis I begge to er lige dårlige, eller den ene er nogenlunde god, for så kan den ene hjælpe den anden, og vice versa. Eller hvis I vil have top adventure, så kan I for eksempel leje en mountainbike og tage en lille hyggetur ud i skoven. Eller I kan tage op i det lokale klatrecenter og prøve det. Fordi klatring, det er en meget anderledes, det er faktisk en meget hård udfordrende oplevelse. Men det er også en rigtig sjov oplevelse, fordi man skal virkelig koncentrere sig. Og igen, vi slutter af med klassikeren, ned på en eller anden café eller en bar eller måske en restaurant bagefter, så I kan snakke om alt det her, I oplevede, da I var oppe og klatre. Fordi det her, det var en masse idéer til, hvad I kan lave ude. Man kan sagtens holde en date derhjemme også, og man kan også sagtens holde en første date derhjemme. Det har jeg gjort masser af gange. Og igen her, der gælder konceptet lidt om, at man skal have noget at lave, så madlavning. Hvis I kan blive enige om en menu på forhånd, så køb ind til det, inviter hende, og så lav maden sammen med hende selvfølgelig til et glas madlavningsvin, eller en drink, eller hvad I må til. Fordi det er altså vildt hyggeligt at lave mad sammen. Man kan gå og snakke, men man skal også koncentrere sig om maden, og det er bare lækkert, så kan I sætte jer ned og spise noget, som I så har lavet sammen bagefter. Det er en fantastisk idé. Eller hvis I ikke er de helt store kokke, så kan du altså også bare invitere hende hjem til dig til en drink, eller et glas vin, og et spil Uno, eller klodsmajor, eller hvad det nu er. Men husk nu lige her, lad være med at gå for hurtigt frem. Lad være med at lave the move lige til at starte med. Giv hende tid. Lad hende føle sig tryg. Lad hende have det sjovt, fordi det er det hele handler om på en date. Jeg hører alt for mange, der siger, at de ikke kan lide at gå på date, fordi de er så nervøse, og de er så anspændte. Fordi hvad skal man overhovedet sige på en date? Og hvad skal man gøre og agere? Hvis du er en af dem, der sidder og tænker, hvad skal jeg overhovedet sige eller gøre på en date, så kan du se den video heroppe i hjørnet, der handler om, jamen, hvad er nogle gode spørgsmål eller samtaleemner til en date. Hop op og se den lige efter den her video. Så hele essensen i at gå på date, det er altså at have det sjovt. Du skal ikke gå på date hele tiden og tænke, ej, nu det bliver også ubehageligt, og hvis så får du ikke lyst til at være på date. Og endnu mere vigtigt, det hører jeg rigtig tit fra mange af mine klienter, jeg har, det er, at de er ikke sig selv, hvis de sidder helt anspændt. De bruger ikke deres egen humor, de bruger ikke deres egen personlighed, fordi de føler nærmest, det er et jobinterview. Og det må det for guds skyld ikke være. Vi skal undgå small talk, som hvad laver vi til hverdag, og når, hvor voksede du op, og hvilke dyr, kæledyr havde du som lille. De her klassiske emner, prøv at undgå at snakke om dem, hvis I kan, så får I altså en meget, meget bedre date. Og så husk også på, at hvis du sidder derude, og du virkelig føler, du har svært ved at gå på dates, at du egentlig føler, du har svært ved at snakke med kvinder generelt. Måske det her med at føle sig selvsikker nok, hvis du sidder sammen med en kvinde på en date. Det med at føle sig okay og føle sig værdig til at gå på dates med kvinder, hvis det er en udfordring, du har. Så tag lige et kig på mit 1-1 mentorprogram, hvor jeg går ind og bliver din private mentor, din private coach, hvor jeg ligesom lærer dig alt det med, hvordan bliver du selvsikker, hvordan kan du tiltrække den type kvinder, du gerne vil have, hvordan kan du få den her type kvinder med på dates, og hvordan får du en dejlig date, som ender ud i en ny date, og en ny date, og en ny date, og i sidste ende, hvordan finder du den perfekte kæreste til dig. Du kan altså læse mere om mit mentorprogram ned i linket her under video i videobeskrivelsen. Så det her, det var mine anbefalinger til nogle sjove dates, nogle anderledes dates, i stedet for bare at sidde og ende op med at drikke kaffe og egentlig ikke have en fed oplevelse ud af det. Husk nu at have det sjovt. Det er det hele det handler om, og så ses vi i næste video.